Halløj, folkens. Velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing. Jeg sidder og skal til at gå live med noget mere NBA, sjovt nok. Virkelig givet en gas med det spil, men det er altså også mega fedt. Så hvis det er sådan, du er en guttermand, så kommer du ind og joiner os. Der er link nede i beskrivelsen. Og ja, så ses vi derinde. Hej, hej.